Velkommen til det her lille dia-show, som omhandler det, jeg kalder behandlingsaftalen. Jeg starter lige med at dele min skærm, så I kan se, hvad det drejer sig om. Sådan. Behandlingsaftalen, det vil sige, det er en undersøgelsesfase ved terapeutisk massagebehandlinger. Og her er der altså, hvad skal vi kalde det, 7 principper, 7 ting, man ligesom skal tage højde for. Der er for det første, det at observere noget. Det kan man gøre på forskellige måder. Man gør det blandt andet med sine øjne. Man ser på klientens holdning. Det både være sig, når de er siddende, om det er sådan noget forbøjet noget, eller det svaj, eller et eller andet. Det er selvfølgelig også i stående stilling, der kan man jo sveje den ene vej og den anden vej. Og man ser også vedkommende i forskellige bevægelsesformer. Et er, at man kan se dem, når de sidder, og når de er stående, og måske gående, det er så også sådan noget som, når de roterer, altså drejer sig over skulderen og kigger den ene vej eller den anden vej, og så får man ligesom et indtryk af, hvad er det i virkeligheden, vi kan se, de kan og måske ikke kan. Så kigger vi selvfølgelig på, om der er skævheder, for eksempel skævhed i rygsøjlen. Vi kigger måske på skulderbladene. Sidder de lige højt, for eksempel? Eller er der et, der sidder højere end det andet? Eller er det ene skulderblad tættere på kolumner, altså rygsøjlen, end det andet? Og for eksempel fordi der er spændinger. Så vi kigger meget på symmetri og asymmetri, når vi sådan skal stille en diagnose, uanset om det er i forbindelse med en skade, eller i forbindelse med noget arbejdsrelateret eller studierelaterede spændinger. Vi kigger på ledlinjer, om de flugter hinanden. For eksempel har man en skulderlinje, som gerne skulle være symmetrisk. Nogle gange så oplever man jo, at den ene skulder er lidt højere end den anden. Det kan skyldes en for stram trapezius. Det er også de linjer, der er i ballen, eller lige under ballen, der har man også 2 linjer, der selv skal flugte. Nogle gange så er det ene balle strammere end den anden, og det skyldes måske, at man står på det ene ben, og dermed bliver man måske også kortere på det ene ben. Der er også ledlinjer i knæhasen, der kan man også vurdere, om der er den samme højde. Så det er nogle af de her ting, vi kan se, om der er symmetri, om der er spændinger og så videre. Man observerer også på andre måder. Man kan jo undersøge led, blandt andet ved at bevæge dem. Det kan klienten selv gøre, eller man som behandler kan bevæge ledene. Og så kan man nogle gange høre noget knas fra ledet. Det kan være det bare sådan noget, der klikker, og det er det, man kalder det er sådan et gasklik. Når det klikker lidt, eller man kan ligesom nærmest høre det bevæger sig derinde, så er det tit, fordi der er nogle former for inflammationer, noget betændelseslignende tilstand. Det behøver ikke nødvendigvis at være farligt, og folk siger også tit, at det gør ikke ondt. Og så kan man sige, at det er sådan, er vel okay, men selvfølgelig har mange ting, der ligesom er for spændt og for stramt, godt af at blive strukket eller roteret og bevæget. Så man kan altså lave nogle undersøgelser, hvor man observerer, hvordan der var ledes. Så er der selvfølgelig en samtale, der skal gøres med klienten, når vedkommende kommer ind i klinikken. Vi skal selvfølgelig have at vide, hvad er historien, hvad der er i vejen, hvornår opstod det, og hvad skete der op til? Og det er det, man kalder anamnese. Altså at få hele sygdomshistorien. Hvilke skader har der været? Har der været nogle sygdomme i livet? Er der også allergier?
og sådan nogle ting. Det er faktisk det, man som indledende samtale lige stiller skarp på, for at udelukke måske nogle ting, og for at være lidt skarpere på, hvad handler det her virkeligheden om. Vi spørger selvfølgelig, hvor skete skaden, hvis det er en skade, hvornår og i hvilken forbindelse, og hvilke situationer opstår, der er nu udfordringer, komplikationer til den her skade. Altså, så har vi også brug for at vide noget omkring, hvad arbejder klienten med. Det fortæller os lidt om, er der noget, vi kan fjerne fra deres hverdag, der kan fremme helingsprocessen? Er der noget, vi skal vide, som gør, at de skal gøre noget alternativt, hvis nu det var en elektriker, som jo måske skruer meget med et eller andet redskab. Måske kan de bruge en maskine i stedet for. Altså ændre, fjerne skal vi sige, problematikken og lave en alternativ løsning for det, de arbejder med. Vi skal også vide, når nu de kommer med en eller anden form for skade, er de i behandling i et eller andet omfang hos en anden behandler? Det er meget rart at vide, også for at finde ud af, om ens egen behandling virker, eller om det skal fungere som en supplerende behandling, for eksempel en klient, der går til kiropraktor måske med en dårlig ryg og får løsnet, og som bliver anbefalet, at man også får noget massage, så er vi jo i den supplerende afdeling, kan man sige. Der nogle gange, så går de også til en fysioterapeut måske, hvor det handler om genoptræning, som er en vigtig, vigtig del af en helingsproces, da vi jo ikke kan massere, skal vi sige, skader, der er opstået. Jo, vi kan godt massere, men vi kan ikke massere skaden væk, hvis skaden er opstået på grund af manglende styrke i det område, det nu er, det handler om. Vi skal også vide lidt om medicin. Det handler blandt andet om, tager de sådan noget ibuprofen, som er et smertelindringsmiddel. Igen får vi ikke lade os snyde af den behandling, vi giver. Ja. Så er der selvfølgelig hele spørgsmålet omkring, om de har prøvet massage før, om de måske har prøvet den metode, at du anvender. Det kan være, at det ikke er en fysiologisk massage, du tilbyder, men det kan være, at du tilbyder en thai-massage eller en body STS-behandling eller et eller andet, som jo ikke nødvendigvis er en fysiologisk massage. Og så skal man have afstemt forventningerne. Så er der den her undersøgelsesfase, når vi nu ligesom har fundet ud af, at der er et eller andet i vejen, og nu, jeg ser billedet her, det handler lidt om måske en skulder, eller en bevægelse i armen i hvert fald, og der laver man nogle funktionsprøver, man tester, om måske skulderen kan lave fleksion og ekstension, abduktion og adduktion, om den kan rotere den ene vej og den anden vej. Og det er nemt nok, altså det er simpelthen at bede vedkommende om at lave de her bevægelser og observere vedkommende, og måske også lade vedkommende vise det på den anden skulder, så vi har noget at sammenligne med. Så vi er i gang med at undersøge, hvor vi kigger, måske også mærker, mens de laver bevægelsen, som vedkommende gør på billedet her. Så kan man også, eller det gør man, vi palperer. Palperer betyder, at man undersøger med fingrene. Vi palperer huden og musklerne, og også alt det, der sker inde under huden, når vi laver måske en bevægelse i et led. Så kan man også lave det, der hedder bindevævsgreb, altså en hudfoldsrulning. Og hvis den ligesom inflammerer, hvor der kommer rødme, så er det et tegn på, at der er noget inflammation i det område. Så det er nogle undersøgelsesmetoder, vi har, hvor vedkommende klienten selv laver noget. Vi laver måske noget for dem, og vi laver måske en hudfoldsrulning. Så er der jo den næste fase, som jo handler om den behandling, vi vælger at give. Man kan sige, at som regel er det jo en eller anden form for noget massage, vi gør os, men vi kan meget vel bruge nogle andre teknikker også, eller supplere behandlingerne med. Det kunne være fasciefrigørsel, som er, bindevævs smidiggørelse, hvis man kan sige det sådan. Det og bindevæv er jo blandt andet det, der sidder rundt om musklerne, og alt det, der binder os sammen. Det har en anden udspændingstid. Så det er en anden udstrækningsmetode, man skal bruge for det. Så kan man også bruge nogle former for udstrækninger, det man kalder muskelenergiteknikker, eller MET.
Og det er noget med en forspænding, måske agonisten eller antagonisten, inden man laver strækket. Så det er endnu en måde at behandle en muskel på, for eksempel. Der er også noget, der hedder oscillation, og oscillation, det er sådan noget, det er et ballistisk greb, det er noget, hvor vedet svinger af sig selv og falder på plads. Der er også mulighed for, at vi kan varmebehandle eller kuldebehandle. Og der er sikkert andre muligheder også, men vi noterer os i hvert fald, måske i vores journal, at vi har lavet det, den her behandling, der indeholder det og det og det, og så venter vi på resultatet, evaluerer resultatet, og så laver vi måske det samme, eller vi laver en ny form for behandling. Og nu er jeg faktisk videre i det her med gentagelser, fordi der er sådan nogle ting, man ikke bare gentager fra gang til gang, men det kunne også sagtens være inde i selve behandlingen. Altså for eksempel, vi snakkede lige før om en hudfoldning. Man kan lave en hudfoldning senere i samme behandling for at, ligesom at vurdere, om det er blevet bedre. Og man kan bruge nogle diagnostiske greb, som, hvor man palperer og undersøger, om der er kommet mere bevægelse, for eksempel inden under vedet. Og man kan måske teste en eller anden bevægelse igen og igen, for at finde ud af, om behandlingen virker undervejs. Så der er noget, man gentager i behandlingen, og det kan man jo godt oplyse om, inden man går videre. Så er der også den sjette del, det er vejledning, og der skal vi jo rådgive eller vejlede i det omfang, vi kan og vi er uddannet til i forhold til holdningskorrektion. Det kunne være, at man tilføjede elastisk taping, og så skal man skole klienten i, hvordan de måske kan tape sig selv. Så kan det være, at der er noget andet, vi skal vejlede i. Det kunne for eksempel at justere deres bord, deres skrivebord til den rigtige højde. Vi er ikke ergoterapeuter og ikke eksperter i det, men kan godt gennemskue, hvis der er en udfordring, og kan måske anbefale at prøve nogle forskellige ting af i forhold til at dette hverdagen. Der er måske også nogle forskellige former for noget genoptræning, man kan vejlede i, hvordan man gør, og hvor ofte og hvor længe man skal gøre det. Og man skal, som det syvende måske, instruere i nogle forskellige ting. Det er jo det her med træningen. Måske kommer klienten med en dårlig ryg, så hjælper man vedkommende med at lave nogle træningsøvelser. Det kunne være nogle core træning, det kunne være det, man kalder plankeøvelser. Det kunne også godt være, at de kommer med en spændt nakke, og vi giver dem nogle muligheder for at lave en masse fine udstrækninger selv, som billedet viser her. Og der kan også være andre former for behandlinger. Det kunne være, at vi sætter dem lidt ind i, hvordan de laver varmebehandlinger, hvis de er meget spændte. Der kan være måske nogle triggerpunkter eller akupressurpunkter, de kan bruge i forhold til at, skal vi sige, supplere den behandling, at du som behandler giver dem. Og i forbindelse med den her, skal vi sige, aftale, man har med klienten, så ender man dagen af, når vedkommende er gået, med at udfylde det, vi kalder behandlingsdagbogen, som i virkeligheden er jo journalen. Men der er det altså vigtigt, at vi får noteret os, hvad der er foregået, hvad man har fået af informationer, og hvordan man har så evalueret de her informationer, og hvorfor man så har valgt at gøre det, man nu har valgt den pågældende dag, hvilken type behandling. Det er vigtigt, at man får skrevet tingene lidt ned, så man kan, skal man sige, huske det fra gang til gang. Ja, det var lidt om behandlingsaftalen. Ha' en god dag.